Den der må du også godt folde ud, far. Det er bare den der lige skal trykkes ned. Det er den måde, den har lagt sig på. Den er ikke så stor. Nu tager den nettet. Nu filmer den ikke mere. Nå, det er bare skærmen, der er gået efter 2 minutter. Ja, jeg tager den lidt tættere på. Sådan. Ja, ja. Ej, den er helt Ej, den er fin nok. Ja. Sådan der. Sådan, ja. Så kan jeg se, hvad der sker. Det er vist fint. Du sætter den ud igen. Den har den sår der på. Ja. Skal jeg tage den af?